Hvad laver du? Hvad laver du, skat? Skal du spille tennis? Vaskemaskinen. Den kigger bare efter. Måske skulle jeg lige gå tilbage. Hej. Ja, kom herover. Kom over til mor. Nej, det skulle ikke engang mor have været over til. Måske lidt alligevel. De er lige forræder. Så nu går han. Hvad så igen? Kom over til din far. De er lige forræder. Lille bise. Han snød dig lige at Ja, han gjorde. Fint.